Oh my god. Hvad? Den her. Den skal jeg have. Jeg skal have den, og det er nu. Og hvad? 159 kroner. Jeg har jo ingen penge, og jeg får først lommepenge om en måned. Tænk. Skal ud. Det er jo genialt. Jeg kan jo bare sælge min søsters gamle ting, som alligevel bare skal ud. Jeg kan tjene penge, og så, ja, bliver det genbrugt. Det er jo genialt. Prøv at se, det fejler jo ingenting, det her. En taske, noget smykker, ringlight, pockets, elastik. Det er jo genialt, det her. Yes, jeg har tjent nok penge. Jeg har jo råd til mere end det, jeg skal have. Og jeg skal nok kigge på flere ting. Men måske ikke den her alligevel. Den her, den ser god ud. Undskyld mig, hvad tror du lige, du laver? Hvad siger du? Seriøst, Stella? Du har bare solgt ud af mine ting, uden at spørge mig. Undskyld, det må du altså virkelig undskylde. Jeg vidste altså virkelig ikke. Jeg troede godt, jeg måtte sælge det, når der bare stod, det skulle ud. Abba, der står ikke, at det skal ud. Der står, at det skal ud i skuret. Hvad siger du? Der stod, at det skulle ud. Der stod altså ikke, at det skulle ud i skuret. Prøv nu at se her. Skal ud i skuret. Skal ud i skuret. Ikke skal ud. Det må jo være krøllet sammen eller noget. Oh my god. Undskyld, det må du altså virkelig undskylde. Jeg vidste altså virkelig ikke. Jeg troede godt, jeg måtte sælge det, når der bare stod, det skulle ud. Du skal nok få dine penge. Jeg vil bare gerne have nogle penge til at købe en Sol de Janeiro ting. Men altså, det er fint, hvis... Ja, her, bare tag dem. Du må altså gerne beholde pengene. Ej, tusind tak. Men du skal altså have lidt. Du må få mønterne, så tager jeg bare de her 100 kroner. Værsgo. Tusind tak. Elsker dig, sis. Tusind tak, fordi I har set med i den her sketch her. Jeg ved ikke, om det er noget, I gider at se, men hvis det er, så smid et like. Og ja, skriv en kommentar, hvis I kan det. Ellers ses vi bare i næste video. Hej hej!